Ja. Du er ny CO2-træner herfra med. Ja. Lykke. Tak skal du have. Ja! Men får den svært ikke puttet ind. Så kan jeg godt tænke mig, at vi kommer fremad, både når vi har bolden, og så også når vi forsvarer på ting i pausen. Vi vil gerne have lidt flere dybde løb. Jeg kender Jan tilbage fra IKAS dag for vores gamle dag, og så har jeg tilbage i tidens morgen haft Jan som træner selv. Jamen, det er det samme billede, jeg ser. Jamen, jeg tænker, vi vinder 2-0. Jeg synes jo umiddelbart, at det ligner en kamp med chancer i begge ender. Helt så mange mål, som vi godt kunne tænke os. Vi skal komme med en agerighed, så vise, det var en fejl, der skete i mandags. Vi kunne nok også have lavet et par stykker mere end det, vi fik gjort. Vi bliver ved med at skabe mange chancer, som vi har gjort at det sidste halvårs tid også. Der er nogen, der tager noget ansvar på hver deres måde. Gå ind. Ja! Så skifter du assistenttræner til dagens kamp for Brian Skur med i stedet for Mikkel Kjær og vinder stensikker 3-1. Ja. Er det en taktisk genistraf, din sag? Jamen, det er det. Mikkel han er bedst til at drikke, så der tog han afsted, og så tog jeg Skur med, så det var et tilvalg af Skur. Fedt. De her, lad mig være den første til at sige velkommen til. Tak. Tusind tak. Til Herning Hormen. Tusind tak. Vi vil bare sige tusind tak, fordi I altid er glade og forberedt, når I kommer, og det har været pissehyggeligt at spille under jer. Og pissegodt. Held og lykke for mig. Ja.